Sandhedens frugt. Elohims ord i ens hjerte. Levende vej. Åbenbaringen 4:3. Hebræerne 10:20. 15. Sandhedens frugt. Hjertelandet, fjern usandheden fra dit hjerte og gør det til god jord, så sandhedens frøer bærer frugt ved at dyrke sandheden. Indvending af jord. Find den usandhed, som Bibelen siger, at du skal smide eller ikke gøre, tag den ud af dit hjerte, og gør den til frugtbar jord. Så sandhedens frø. Find den sandhed, som Bibelen siger, at du skal bevare, og plant sandhedens frø i hjertemarken lavet af frugtbar jord, dyrk den og bær sandhedens frugt. Sandhedens frugt. Sandhedens frugt. Projekt. I projekt, smid det væk. 2. Projekt, gør det ikke. 3. Projekt, behold det. IV. Projekt, gør det. 2. Projekt. Gør det ikke. Fjern usandheden fra dit hjerte og gør det til god jord. Levende vej. Åbenbaringen 4:3. Hebræerne 10:20. Romerne 6:12. Så lad da ikke synden herske i eders dødelige legeme, så I lyde dets begæringer. Romerne 6:13. Fremstiller ej heller eders lemmer for synden som uretfærdighedsvåben, men fremstiller eder selv for Gud som sådanne, der fra døde eger blevne levende, og eders lemmer som retfærdighedsvåben for Gud. Romerne 12:2. Og skikkær eder ikke lige med denne verden, men hvor der forvandlet ved sindets fornyelse, så I må skønne, hvad der er Guds vil i, det gode og velbehagelige og fuldkomne. Romerne 12:14. Velsigner dem, som forfølge eder, velsigner og forbander ikke. Romerne 12:16. Vær enige indbyrdes, tragter ikke efter de høje ting, men holder eder til det lave, hvor der ikke kloge i eders egne tanker. Romerne 12:17. Betaler ikke nogen ondt for ondt, lægger vind på, hvad der er godt for alle menneskers åsyn. Romerne 12:21. Lad dig ikke overvinde af det onde, men overvind det onde med det gode. Romerne 13:8. Bliver ingen noget skyldige, uden det, at elske hver andre, den, som elsker den anden, har opfyldt loven. Romerne 13:9. 10 det, du må ikke bedrive hor, du må ikke slå ihjel, du må ikke stjæle, du må ikke begære, og hvilket andet bud der er, det sammenfattes i dette ord, du skal elske din næste som dig selv. Romerne 13:13. Lad os vandre sømmeligt som om dagen, ikke i svir og drik, ikke i løsagtighed og utærlighed, ikke i kiv og afvind.